Når du tænker sådan på, om det er noget andet, eller hvad? Nej, det tænker jeg ikke på, Frank. Jeg undrer mig bare over, at det var thai-massage. Ikke? Det var fordi, at jeg kom til at smadre Michael Laudrups fodaftryk i gips. Og så ville jeg lige høre Kari, om jeg måtte låne hans dreng til at fake et nyt fodaftryk. Mia, det er Mia, der gør det. Nå, en gammel dame. Hvad? Har du en folkeskole afgangseksamen eller hvad? Jeg har da både gymnasie og handelsskole. Nå, det kan man ikke have på en gang, jo. Jeg har da både handelsskole og alt muligt. Jo, det kan man godt. Nå, jeg er både. Jeg er både. Jeg har da en handelsskoleeksamen, det ved du da godt. Du går på livets skole, har du. Nå, nej. Ej, pas nu på. Ja. Mia faldet i søvn, det er et problem. Prøv med, Mia. Skal jeg lige have den her med? Ja. Ej, altså. Hvor må du spise den? Vent lige lidt, Kasper. Jamen, altså. Ja, selvfølgelig gør det. Det er godt, da ikke. Hva? Det er godt, da ikke. Det er godt, da ikke. Jeg har selvfølgelig været involveret i det her hele. Så find lidt glas vand til ham. Så har vi noget, måske et salathoved ud af. Ej, det er helt så jeg er helt... Kender I ikke det? Men bare, du er lykkelig? Hele, ja, men det er helt lykkelig, eller sådan helt... Ja. Citrene, eller sådan. Ja. Vi? Skal du kaste op? Nå? Hold da. Du får helt fedt med ind. Det var meget sødt. Jeg er svært kommet til at spise den med problemet. Så har vi en fedt på spist. Jeg er svært kommet til at spise noget med en fedt på start og noget oliven. Stop, Mikkel. Hvad? Jeg lavede ikke noget, og så fik stop ham. Mikkel, jeg ser dig begge med den her. Okay, super. Yes. Og jeg har kastet lidt i jeres firmaregnskaber. Kasper, så de firmaregnskaber, der har jeg...
bemærkninger, det er altså... Jeg skal lige have en analyse. Forhold dig dem, så tilbyder jeg. Ja, de er faktisk udmærket. Ja, de sidder udmærket. Der er god plads i dem, og det er også god kvalitet. Jeg bemærker, når jeg plejer at sætte mig ned i huk, så plejer jeg simpelthen at få så ondt i sig. Nej, skat. Nej, jeg ødelagt dem. Ej, hvor sindssygt sygt. De går fuldstændig syg i hele ham op. Se, skat. Har du kigget efter? Det kan jeg ikke se. Så kom der tættere på. Ja, skat, altså stiv eller ikke stiv, altså. Det er skønt. Hvordan gik det med Frank? Nej.